Nyttig information om, hvordan du nemt sender en e-mail til en DR-kollega. På DR's intranet skriver du simpelthen bare navnet på den kollega, du gerne vil kontakte. I det her tilfælde Susanne G. fra DR Rytmisk og Eventbasis. Og her er hun et enkelt klik væk. Men det kan faktisk gøres endnu hurtigere. For DR's bruger-ID og dermed e-mailadresser er intelligent genereret ud fra medarbejdernes navne. Så Susanne G's e-mailadresse er de 2 første bogstaver fra hendes fornavn, det vil sige S, U, samt det første bogstav fra hendes efternavn, som jo begynder med G. E-mailadressen er derfor sus@dr.dk. Og med den viden er det super enkelt samtidig at skrive elektronisk post til Rikke V. fra DR Livsstil. For ud fra hendes navn kan vi regne ud, at hendes e-mailadresse er R-I for Rikke og V fra hendes efternavn, altså rivsnabelag.dr.dk. God fornøjelse, og husk, at 1 sekund sparet er 1 sekund optimeret. Fra alle os til alle jer.